Carsten Vogel, og han vil selv fortælle noget om, hvad det er, han har bedrevet. Han er et skabet medlem på den musikalske side af Bro, og har jo for vane at komme med noget originalt. Og også denne gang er det et vers skrevet til lejligheden, og jeg har også taget begrebet intim op, og normalt vil man jo med intim netop se små rum, få mennesker, men så tænker jeg, hvad er det allermest intime, man har, eller hvilken er den mest intime situation, man kan være i? Og det er, når man er næsten alene i en stor katolsk katedral i en større fransk provinsby uden turisme. Så derfor så har vi her skabt, og I kan høre den allerede lidt på vej, oplevelsen af at være i en katedral, og i virkeligheden ville vi jo gerne have dæmpet belysning og bind for øjnene. Og sterillys. Og sterillys og og hold mikrofonen helt op til munden. Nej, fordi jeg kan nemlig godt lide, at man skal høre efter. Og det er det, vi gør, og den intimitet tager 10 minutter og 31 sekunder. Thank you.
tilbage til virkeligheden. Jeg har lige et par ord at sige til bestyrelsen og medhjælperne. Der har vi købt lidt vin til dem, så næste gang de har møde, så kan det blive lidt mere spirituelt måske. Og da der nu er mange, der kom og var rigtig flinke og hjælpsomme, så er det på takte virkeligheden. Tak, fordi det var mere, end jeg kan bære næsten. Jeg tror, det var både mere end din tid. Og selvfølgelig har vi også et par flasker til vores musikanter, som plejer at gøre, så de vil også få bagefter. Det har vi. Ja. Tusind tak for musikken. Skal vi ikke give et rigtig stort hånd til Carsten Bønnefjord? Og så tror jeg, at det også er, at jeg roligt kan sige, at nu er formanden, der taler. Ja, tak. Jeg fik en association til at høre det her inde i cisternerne, inde i Frederiksberg. Ja, det synes jeg simpelthen også kunne være sted til den musik. Men vi har også nogle cisterner i Rød. Ja, det er rigtigt. Ja. Det var enormt flot, for det tænkte jeg lige også på. Ja. Der kommer jeg meget gerne op og spiller. Jeg har nu spillet utallige gange ned i cisternerne i Søndermøgen, lige indtil Frederiksberg Kommune overtog det. Ja. Ja. Så må de have fat i Rød. Ja.